det her anden halvleg. Og mig og Mikkel er kommentator. Og dommer. Ja. Det er godt, Anne! Simon! Simon! Pres her, Gær, og alle drengene er hende nu. Kom så, Asbjørn! Kom så! Det er godt. Kom så! Kom så, Sif! Ja, kom så, Sif! Mål! La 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 la! Nam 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 nam. Kom så, Sif! Skår! Ja, kom så! Sif, skår! Kom så! Kom så, Sif! Skår nu, Sif! Skår! Sif, skår nu! Skår! Kom så, Asbjørn, jagte! Patrick er for træt. Han... Hey, Mikkel, tag lige jagt. Jeg har Sif! Sif, kom så! Kom så, skår! Skår nu, Sif! Kom så, Sif! Kom så, Sif! Ja! Skår! Nej, det gjorde det ikke! Nej, det var lige på stregen. Hey, Sif! Kom igen, Sif! Kom igen! Prøv at se, der ligger Patricks jakke. Asger og Asbjørn er døde. Kom til Sif! Lille søde Sif! Kom så, Niklas! Kom så, Sif! Kom så, Sif! Kom så, Sif! Hvis YouTube er du dør til. Du er en superstjerne. Sif, tag min jakke! Tag min jakke! Sif, tag min jakke! Nej, hvad? Kom til Sif! Når der er en, der scorer, så siger vi, det var det. Kom nu! Kom nu, Sif! Hold! Okay, så. Mikkel, lad være! Hold da, nå! Kom nu, Sif! Ind i målet nu! Tag jakken! Tag jakken! Tag jakken! Kom til Sif! Hun finder dem simpelthen. Kom så, Sif! Tag jakken! Sif, tag jakken! Kom så, Sif! Tag jakken! Kom så, Sif! Tag jakken! Kom så, Sif! Tag jakken! Kom til Sif! Ind med den! Ind med den! Kom så, Sif! Mikkel, kom ned. Gå ned og hjælp dem. Skal jeg hjælpe Sif? Nej, du skal hjælpe dem. Nej, det gider jeg ikke. Mikkel, har du noget at sige? Det er kvej! Bacon. Kom så! Kom så! Ja! Asbjørn har den! Send, Sif! Hvis Asbjørn scorer, står der 1-1. Kom så! Kom så! Sif, tag den der! Tag den nu! Tag den nu! Kom så, Sif! Kom så, Sif! Nej, kom nu! Sif, kom nu, tag den! Sif! Kom så, Sif! Kom nu, tag den! Kom nu, Sif! Det må vi ikke bruge! Ingen kommenter. Kom nu! Kom nu, der er snart gået 5 minutter af den her halvleg. Puha. Jeg tror, vi starter forfra snart. Nej. Niklas!